Hej, jeg er Småt-Rikke inden fra Harper.dk, og der har faktisk igennem et stykke tid nu været mange, der er gået rundt og sagt, at jeg er Conviction. Og til det vil jeg gerne sige nej. Det er jeg ikke, desværre. Det er jeg meget ked af, at I ikke kan give mig skylden for. Jeg ved heller ikke, om Conviction er. Jeg vil også gerne vide det. Men det er ikke mig. Jeg er også blevet beskyldt for at være en fyr. Jeg ved ikke, om jeg ser meget mandig ud. Det er vel en smagssag. Men det er jeg ikke. En anden ting, det er, at Conviction har stadig alle sine ting. Hvordan skulle I så være den samme? Spørg bare ikke. Så alle jer fucktards, der bliver ved med at sige, at det er Conviction, I må lukke røven, eller gå ud og få jer et liv, eller spise en masse kage. Jeg gider i hvert fald ikke høre på det mere.